Folk de står og snakker om os på finsk, og tænker bare, kæft nogle nørder, mand. Ej, det bliver fedt det her. Jeg håber, det fungerer med white-vinkel, jeg har også sat white på min. Jeg tror på dig på nu. Ej, hvor er det god udsigt. Wow! Hold da ferie. Nå, det er ham. Den rystede lidt ligesom den på bakken lige der faktisk. Der var lige boremaskinen i gang. Wow! Nu kommer det der vilde airtime pop, som Alex snakker om. Hey! Oh. Oh. Ej, hvor er damen henne? Ej! Vi har en chauffør, og han er skideskør. Men er det ikke meningen, at den skal parkeres nu? Er det ikke det, vi gør? Så det er en halv tur, vi får? Det skal... Nå ja, okay. Så det er en 90%. Det er halvt. Jamen, det er ikke noget uden det sidste sving. Det er det bare ikke. Altså. Ej, der kommer koncert. Det håber jeg fandme ikke. Altså, smutter op. Det er bare så god en udsigt, mand. Det er helt vildt. Wow! Der var det lige sådan en sus, man fik. Sådan en pop. Altså mere airtime på den her end på den på bakken. Ja, nu er det så bare.
er simpelthen en hel en, vi får. Bare se. Ja, så var det lige der. Boom. Oh, you want to open the bars? Lift the handle. Oh, okay. I can do that. Hey. That's awesome. Look at that. Thank you.